Indlæg fra Daniel Christensen. Og så kommer første store chance her til OB. Tæt på gæsterne. Kommer foran. Jeppe Kurt kommer godt til vejrs og får sendt et glimrende hovedstød afsted. Suverænt timet hovedstød. Forvinden lige her. Han er ikke så stor, Jeppe Kurt, men han er altså rigtig dygtig til at dirigere boldene. Ja, igen muligheden for Hobro kontra. Danilo Arieta er med. Svende Poulsen fører bolden frem. De er 2 mod 1. Overlader den til Danilo Arieta. Arieta over for Sasa. Og så Hobro sensationelt foran 1-0. Danilo Arieta, han har scoret masser af mål i 2. division vest, og her gør han det også i 8. delsfinalen i Ekstrabladet Cup. Og vild jubel på Hobro stadion. Ja, det er Robert her, og det er Arieta selv, der er Robert. Jeg tror, Væler synes, han skal have et frispark. Svende Poulsen gør det rigtig godt. Holder på den, og så er han jo spillet lige præcis i den position, hvor han er så stærk, Danilo Arieta. Akrobatisk. Og så måske mulighed Arieta på stolpen. Stor chance til Hobro. Og den lever endnu. Fisker, men forbi. Holdt op for en mulighed til Hobro. Og altså tæt på, at de kunne bringe sig foran 2-0. Og han er super farlig i de her. Får den til sig og sparker, og det er jo bare uheldigt for Hobro. Forlænges det helt over modsat. Anders Due langt frem. Afslutning fra Anders Due. En god redning. Martin Petersen. Og så venstrebakken Ingemann, der sparker langt væk. Kasper Fisker, så måske kan de afgøre det her. Eno Halmøller med afslutningen. Kæmpe chance. Og han får en mulighed mere. Eno Halmøller. Så bliver det 2-0 til Hobro. Pokalsensationen er tæt på at være en realitet. Og her skal han jo i virkeligheden score første gang, Eno Halmøller, men det der er så til gengæld koldt lavet. Fremragende. Hjørnesparket kommer der. Og afslutningen, og så bliver der reduceret til 1-2. Kasper Bøgelund hammer den ind. Ja, det er et supermål, han laver der, Kasper Bøgelund. Og så får de slutfløjtet på Hobro stadion. Hobro har skaffet pokalsensationen.